Oh dear, I think is doing on for the police building. Vente, det er nogen lyden kommende bad noise. Jeg ved ikke. Omad, jeg tror jeg vil flygte til fængsel og hvad der skal være gratis. Fyre hør, vi har vigtigheden af at du ikke løb tør. Mand, hvad havde du vigtigt? Wow, hun er sexet kvinde. Nej Kjeld, hun er halvvampyr. Det er okay gutter, så jeg tager denne gratis flugt fra fængslet. Omin, en stor nøgle. Okay, kan undslippe fængslet, indtil politiet har lyst til at jagte det. Nå, måske tror jeg. Undskyld, gutterne. Kom nu, gutter. Der er de. Lad os få. Hej. Oh no, somebody police are chasing it. Hvad? Tre gangster står på slippe fra fængslet. Sorry, folk Olsen gangsters. Vi skal finde stedet. Kom tilbage til fængslet. Hold.